i det her spil. Hvor vi hopper af igen. Og ved din mor. Der. Okay. Jamen der. Også bare med der, det med den der smag. Jo, så bare se om vi ikke lige kan få... Vil du af der, Siku? Er det der, du hopper? Ja, ja. Ja, ja. So long, suckers! Siku er hoppet. Den kurs. Jeg kan regne med, at jeg dør med det samme her. Så... Det er de her lejlighedskomplekser, jeg godt går efter. Ja. Nå nej, det er husene lige nede for. Ja. Er der nogen sådan bag os? Kring os? Jeg kan ikke se nogen. Der er lige nogen lige... Jeg ser nogen ud mod nordøst. Vi har nogen, der lander ved os. Jeg lander mig. Ja. Det var jeg sgu derovre i stedet for. Op til 2 hus heroppe. Der er nogen i vores nærhed, Siku. Er det bare mig, eller er frames, når du begynder at være virkelig ringe i starten af spillet? Det er i starten, ikke? Ja. Så det er det. Det ser nogle ændringer, og hvad de skulle være bedre. Jeg synes kun min lige blev ringere her i starten. Men så er det ligesom om, når man kommer længere ind, så er der ingenting. Ja, okay. Siku, er det dig, der er sådan... Jeg løber rundt i et hus. Okay, der er ikke nogen, der er løbet ind til mig nu. Der er en AK over mig, og en backpack, hvis man har det. Der er ingen skud. Og jeg har en knækker, hvis der er nogen, der kommer. Så... Ham, der hopper ud herovre, han var alene. Nå. Han kan jo ikke være sammen med sine venner. Venner er også overrated. Ja. Hvad fanden skal man med dem? De er bare meat shields. De trækker bare ind ned. Du ved, jeg har lært at se Q. Ja, det ved jeg. Hvem skulle carry mig ellers? What? Hvis hvem skulle ellers carry mig i spil? Det klarer du da godt selv. Ja, Max kom på en 3. plads. Hold da. Det spil jeg er bedst til lige nu, det er LOL. Det er lidt sørgeligt. Ja, det er fandme sørgeligt. Nu har du spillet sammen med Toria. Spiller Toria LOL? Nej, det kunne hun aldrig finde på. Nej, slet ikke. Toria, hvad er du? Jeg har kun spillet med promos, de der 10 kampe, og så ikke mere. Så jeg er bare sådan bronze 1 scrub. Ja, så er vi 2. Se. Spiller du på Vest så? East. East? Ej, jeg kan ikke spille med alle de Nej, jeg russer. har også på Vest. Nå, okay. Jeg har faktisk på begge. Nå, okay. Hvad spiller du? Mid lane? Top lane? Mid og bot lane. Okay. Yes, he likes the butt, ja. Hvem fucking hvad? Toria. Din døde Jamen, der er motherfucker. det. Spiller du også League of Legends en gang imellem? Ej, kun folk. Kun når han var tvunget til det. Er vi på vej over mod alle nu? Ja, selvfølgelig, han løber væk fra os. Der er folk i byen foran os. Det er det, jeg siger. Det er Fortnite. Det er i det der game. Han er ikke teamplayer. Nej, det ved jeg ikke om. Jamen, jeg er ved husene lige til venstre for os. Har vi været Dem der? har han lootet, bare roligt. Dalle, han har stuet alt tom. Jeg har ikke spillet med nogen af jer i det her game. Altså, når folk har lootet det, de skal have, så er jeg okay med det. Ah. Det kan være, at vi skal prøve at rank op til Gold Toria, så vi kan få det der Victoria skin. Det er drømmen. Ja. Det der gratis skin. Ja. Der er nogen. Der er bare lang vej. Jeg har kun en shotgun og en håndpistol, så... Så er der endnu længere vej. Se, hvor der skyder til mig. Fu, jeg skal nå ind i det hus herovre. Folk har været her, by the way. Har de? Ja. Jeg tror, jeg bliver ej. Åh. Jeg ved, om jeg kan nå derind. Er du nogen, der skyder, Siku? Jeg fik en. Nej, wow. Ja, de skuret!
Hilfe! Han død. Jamen jeg kan ikke. Så bliver jeg nødt til at løbe ud. Der er en vest herovre, by the way. Jamen se, kunne jeg komme ind til dig så? Ja, nu kan jeg. Jeg har kun en shotgun. Jamen, jeg ved ikke, jeg sidder inde i baglokalet. Jeg sidder herinde. Jeg ved ikke, hvor han smakker henne. Han blev down kun. Jeg er lige gået ind. Hvor siger du, folk er henne af? Jeg er herinde. Er der nogen inde i huset? Ja, jeg skød ham herinde i rummet herinde. Så skulle jeg sætte en mod på. Joke. Skal jeg lige... Der er ikke nogen her. Han var ovenpå, så. Okay. Skal jeg lige se, om jeg ikke lige kan... Der er ikke nogen oppe ovenpå indtil videre. Så han er her et eller andet sted der. 2 sekunder. Jeg mangler et rum. Han er her ikke. Der er ikke nogen. Han kan være i huset ved siden af. Det kan han. Ja, herovre, by the way. Der er det skud sikkert ud. Og der kan Ja, det er mig. Jeg ved ikke, om han er i huset ved siden af. kigger lige ind. Nej, døren er lukket, ser det ud til. Jeg prøver lige at gå Ja, ind og så skyde igennem. Så skyde igennem toiletdøren. Bare for at være sikker på. Han sidder ikke derinde. Jeg kom ind. Yes, det var jo. Der var lag her. Happens. Hans makker er her et eller andet sted der. Han kommer efter ham. Nu er han smagt, nu er han død. Nå, Ben, har du været inde i... Er der en, der har et eller andet primary våben, jeg kan sådan få at bruge? Jeg har kun ump. Nå, det er har lige meget. Uzi, du kan få. Ej, jeg beholder bare lækkeren. Er der ikke en skid? Dalle han har suget det hele tom herinde. Der var det ikke noget. Jeg har fået en Uzi ud af det. Balle, det eneste, der suger hården dig, det er altså en pornostjerne. Sæt, der er bare ikke noget tilbage. What? Ja, undskyld, jeg er lidt savage lige for tiden. Det er Sekus fault. Det er sgu ikke min skyld. You made me this monster I am today. Nej, jeg kender ikke noget til. Connect. Bedægt. Din eneste bekymring, det er, hvor du har hørt det fra. Hvem var sladret? Hvem var sladret? Tror jeg. Det er sgu ikke det. Er du bare løbet hen endnu? Så skal jeg nok komme og hjælpe dig ind og... Jeg har bare en by her med aktivitet. Du skal bare ind og have et hus. Vi skal bare gå derop, men der er der sikkert også nogen. Jeg skal ind. Der må være noget godt real estate her i området. Så der er folk herinde. Ja, fuck dem. De skal bare knækkes. Skal vi bare tage det gode hus lige foran os? Nej, tag det blå hus, der er en dør, vi kan komme ind af. Ja. Jeg tror, døren er lige til højre for det hus, vi snakker om. I'm gonna die in a minute now. Selvfølgelig dør du ikke sikkert. Er vi godt indenfor? Vi er sæt godt indenfor. Det kan godt være, det bliver sådan... City fight. Så er det godt med dine knækker. Så er det godt med mine knækker. Jeg går i det højre hus. Men jeg kunne godt bruge en vest. En vest. Jeg har fået en vektor. Det er alt er godt nu. Hvem skyder? Kom over og hjælp mig. Okay, jeg kommer nu. Så skal du blive lavet. Hvor er de henne af? Ved det her hus, jeg står i. Er det blå der? Det er bare lidt for hårdt, synes jeg. Nice. Det var 2. Ej, hvor var de henne af, ser du? Der er en herinde i huset her. Hans makker er der stadigvæk. Så er den anden en. Okay. Her han er. Skal jeg prøve at gå ind i huset? Ja, men jeg ved ikke, hvor hans makker er henne. Han er sikkert over. Han er bag dig. Han kommer nu. Jeg fik ham. Godt. Oh shit! Wow, han ramte Luk ikke døren, for en luk døren, skid, luk døren han. Luk døren han. Oh shit. Ja. Shit, han ramte ikke for en skid. Den er sprunget i luften. Oh fuck. Der er stadig en i nærheden. Hans makker, der ham jeg skød. Jeg tager din first aid.
Okay, er der noget af det, jeg kan tage? Jeg har lavet en vægt. Der er en vest til Aarhus, du mangler det. Og jeg har en vest. Kan jeg få lidt der ovenpå frem der? Ham der er hvem? Douchebag. Han har en kar. Og var der en ovenpå også? Det er ham med dræbt, ja. Okay, nice. Det eskalerede sådan rimelig hurtigt, det her. Hans lige lå lige på trappen. Det er 2 hjelm her, hvis vi mangler det. Ja. Jeg skal sgu ikke bruge den der kar til noget. Og det kan jeg måske godt lige tage. Fuck, at jeg tager karen. Der kommer over til jer nu. Ja. Har du været i huset ved siden af CK? Nej, overhovedet ikke. Det er bare... Der er ikke nogen, der har noget Nimel i ekstra brug. Jeg har lige smidt en masse ud. Der er også en masse ud. En alene. Jeg kan ikke huske, hvilken jeg smed ned til. Ja, det er jo. Der er også 9 mm herinde. Ja. Jeg har 9 mm hernede også. Ja. Og 4 spidskudderne. Er der nogen af jer, der har et ekstra site i overskud? Nej, det ligger der på lige nede på ham nede nu. Nå, der er ikke noget. Nå, der var en hollow. Så. Den har jeg snubt. Ja. Jeg overlever nok. Jeg skal bare bruge den til. Nå, skal vi over en af de andre? Men prøv lige en eller anden komme ovenpå. Dalle. Ja. Okay, prøv at tage. På hjørnet, på højre hjørne af den hus, der lige foran os her, der skød jeg en, der blev downed. Han blev aldrig nogensinde dræbt. Er du sikker på, at han ikke var del af deres team? Så skal han lige ligge derhen. Altså det kan godt være, at han down, dengang jeg blev skød de andre. Jamen altså, jeg downed ham, og så kravlede han rundt om hjørnet. Ja, okay. Havde I taget den der kar-ting, eller hvad? Ja, jeg har taget. Skal vi over i en af de andre hus, eller hvad? Ja, se om vi ikke kan få lidt Så vi mere. kan også få lukket en dør, eller hvad? Det er Bedre seng der i hvert fald. jeg skal have bedre sigte. Nå, jeg smutter, guys. Det er Jon. Præcis. Se. Jeg tager lige den lige til venstre for os. De har været herinde. Den har de været inde i, den her. Ja. Det er sikkert også fuldstændig ribbet. Det er fuldstændig ribbet. Det skal også den anden vej. Men Tommy, seriøst, du skal se det her gameplay, når der. Har du taget det? Hvad hedder det? Optaget det? Ja, jeg sidder og recorder. Nice. Den er ribbet, den Den er der. så åben. Ja. Det skal Så være den der. siden. Nice. Der Det må til højre for det, den er åben. Nå, jeg troede, du stod på... Da vi begyndte at skyde CQ, der troede jeg, du stod på den anden side, så jeg løb lige ud. Nå, Det lignede for mig, du skød ud, der hvor jeg kan løbe hen mod. Altså, da jeg løb mod dig. Det lignede, du skød på mig, Ja. du må have skudt ind i huset. Jeg har en 4-times sniperhav, eller scope. Kan jeg få den? Ja. Yes. Mit liv er komplet nu. Nu mangler jeg bare sådan... Det bliver bombet nu, by the way. Så er det bare at skynde sig ind i det næste hus. farligt hus, det her sidder i. Yes, Her ser ud til de har været, men der er noget til en kar. er der noget til en kar? Det var de her. Men her har der også været folk. Ja, Fuck, jeg fik en chok. Hvor ligger den henne, siger du? ja, her er en vej. Nå, yes. Fantastisk, Dalle. Så mangler jeg kun lige et stok til min, hvad hedder det, SKS. Så, nej, ikke SKS, hvad hedder det, Vector.
går de bare har mulighed for at tømme hele byen. Ja. Eller en bil. Var det en bil? Det var mig, tror jeg. Det er jo. Jeg kan se døren her åben. Mm. Hjemme ved Ja. siden af, ikke? Jeg er sgu bedre herinde. Jeg tror virkelig, der har været krig her, så de bare kunne ud bagefter. Ja, de er bare... Det hele der, det er bare smadret. Wow, der er nogen skud efter os. Hvad gør du? Ja, der var lige så smadret en rude. Hvad der ved? Du sagde, hvad gjorde du? Smadret en rude. Nå. Oh god, det var højt. Ja, der var nogen, der lige fik... Sagen til, du må ikke skræmme mig så meget. What? De har også været her. Alt er bare blevet ribbet. Det er ikke meget loot, de har fået ud af det. Ja, der må have været andre. Der er også bare løbet for byen efter det. Ja, det må jeg. Er også blevet ribbet. Ikke en skid, mand. Gasmask. Men det er, at vi bare skal finde et rigtig godt hus og sidde og campe i indtil... Men vi snakker mere op i... Hvad sagde du? snakker mere op i den nordlige del af byen, så. Skal vi begynde at move? Så eller... Der er lige så vi har et godt forspring der. Men ham der var oppe ovenpå, var det ikke en du downede måske? Nej. Nå, Jo, fordi ja, han så, jo, så har han været kravlet ovenpå. Han var downet nemlig, så jeg gav bare lige et Ja, så er det. Nå, skal vi ind og finde et hus? En af de store her. Ja, vi skal i den nordlige, mere den nordlige del. Hvor du? Ja. Alt er blevet ribbet hernede. Kom Dalle. Oh yes. Vi køber dig. Jeg fik en besked. Lige meget. Hvor nordlig er nordligt? Har du set de store bygninger her? Eller har I? Nej, overhovedet ikke. Går bare efter at finde en bygning, jo. Jeg tror det er fint eller. Jeg tror vi bliver nødt til at faktisk komme mere sydpå. Nej, det gør det nok ikke. Ikke den måde den indsluses på. Skal vi ikke tage en af dem her? Jo. Vi skal i hvert fald have en med altan på. Der er gasmaske den der i. Der er ikke altan på nogen af dem. Jo, her. Så tager vi den. Er det bedst? Det er der kan man hoppe ud af. Ja. Har vi nok? Ja. Har vi alt det gear vi skal bruge? Tror jeg, har vi ikke det? Jo, det er sgu ikke. Eneste jeg Jeg kunne kan tænke mig, det var en shotgun bedre. noget nu. Eneste jeg kunne tænke mig, det var en bedre vest. Det var sådan set også det. Det får jeg ikke brug for, Tony. Jeg dør alligevel. Nej, du kommer ikke til det. Kommer De ikke store til det. huse over, de er ikke under ribbet. Nå, skal vi lige tage dem først så, eller? Det bestemmer I. Jeg bliver af den her. Sigur, jeg tager lige en. Har du lukket døren nedover? Jeg ripper lige en af de her hus. Jeg tager den her dalle. Ja. Så må du tage den bag mig. Se, der er en level 2 hjelm, som jeg ikke skal bruge, for jeg har en level 3 hjelm. Jeg har nogle limit, du gør dem på. CQ, hvis Ja, du, fuck det. du mangler ikke. Okay. Jeg kommer over til dig nu, CQ. Jeg har nogle 556, du gerne må tage. Hvis du... Ja, jeg kan gå. Okay. Der er ikke nogen af jer, der har sniper, eller? Altså, det er kun Tommy der. Jeg er Karen. Ja. Jeg har sådan en cheekpad. Men det ser ikke ud til nogen, der har været her. Der er ikke nogen foran. Jeg har lavet en pad til det. Det er fint. Han tog- Backpack level 3. Der er en level 2 hjelm herinde, CQ. Nu Har har du jeg en? Okay, fint. sidder kamera på toilettet, det er det eneste rigtige. Nogen der skal bruge 556 skud. Hvad løber vi rundt med? Main weapons? Kar og en vektor. Der er næsten er fuldt udrustet. Jeg har AK og... Det eneste, jeg mangler, det eneste, jeg mangler, det er et stok. Men skal jeg sigte lige ind i trekanten, det der 4x scope, eller hvad? Held og lykke. Jamen er det sådan, det fungerer? Hvordan er det fanden, det fungerer? Det kan være lige ind i midten, eller under den der trekant. Det er sgu ikke.
Ja, vi kan lige... Folk de kommer og som cirka bevæger sig, så kommer de fra sydvest. Nej, det var det ikke. Nej, nordvest. det var det ikke. Nordøst. Nordøst. Ja, nordøst. Nord, og så hele vejen til nordøst. Ja, det er mig, der kigger forkert. De kommer ud over bakkerne. Ja, jeg holder øje. Ja, hvis der er nogen, der løber ind af, skal jeg så bare begynde at skyde på dem. Bare tage shots. Men du kan bare ikke kolde dem ud først, så... Ja, det er jo. Sidder du skider, CQ? Ja. Jeg kommer over til jer nu. Det er jo. Er der nogen skud? Sydvest, Det må være syd. Syd. Skyder de efter jer, eller hvad? Nej. Han skyder eddermame langsomt. Det er sgu ikke. Det er ikke ofte. Han har også skud efter i hvert fald. Fuck det, jeg tager red dot sight på den kar. Det er 4-10 scope. Det er til at dø over. Dem, der kan have Sofia, har ingenting. Om så tag den. Den ligger den herude. Og det var mod nord. Gå bagved. Ja. Okay, jeg tager det på alligevel. Jeg bliver nødt til at have til at kunne zoome ind så langt. Nu kommer noget fra nord også. Men vi kan ikke se ud igennem. Vi er imellem. Jeg har en krig, kommer til at foregå. Ja. Nu er spørgsmålet, om vi skal give væk vores position, eller bare lade folk dræbe hinanden. Der kommer en buggy mod øst. Kør over til farmhousen. Det er der jo ind til jer nu. Okay. Ja, jeg kan godt Okay, der er på farmhouse. Er de i gang med at slås der? Ja. I den tættest på os. Ja. Jeg blander mig ikke. Nej, men det kan være, at de lige pludselig begynder at løbe hen over marken. Så kan I bare lade mig skyde, jeg har silencer. Fint. Down på. Havde du en skub, eller brugte du den alligevel? Har I lukket begge døre? Ja, alle er lukket ned nu. Okay. Det bliver store farmhouses, ikke? I har nogle alle vejen. I har også nogle foran os. Altså, der er både nogle nord og sydøst og sydvest. Ja, lige præcis. I var heldige at valgte en by her. Ja. Der er været snakket på sydøst. Hvor lang tid gør det, før sikken kommer? 43 sekunder. 42 sekunder. Her. Hus over for mig. Så for dig. Hvorhenne? Hvilket vindue? Er det grønne hus? Det er der. Det tror jeg er grøn ovenpå i hvert fald. Ja, grønne ovenpå, ja. Okay, hvor... Det er der omkring. Har du set, hvilke vinduer de er i? Nej, jeg var ikke med skudene. Skød de efter os? Nej. Ja. Ingen grund til at være aggressiv. Bare lad folk dræbe hinanden. Der kommer noget nordøst. Det vil være De kommer i hvert fald fra farmhouse af nu her. Ja, de skal jo løbe. Jeg skyder ikke, jeg er virkelig klam. Det er mig. Bare lad se, ikke skyde på. Jeg skyder kun, hvis de kommer for tæt på. Det er foran os igen. Jeg kan ikke se, fordi jeg kan ikke se, fordi dit hus står i vejen. Jeg er ikke sikker på, at det lige er det grønne hus. Det kan være, det er den bagved. Det lyder være som den bagved. Jeg bliver herovre. Ja, der bliver skudt for farmhouse, så jeg stadigvæk. Men før det sådan, så skal de jo forlade farmhouse. Ja. Så er det bare at skyde. Sigten er på en. Kommer biler. Ja. Nordvest. De er stoppet nu. Så pas på, at I ikke bliver set over for den anden bygning af, at de skyder ind. Det er jo, den jeg sidder bag muren. Farmhousen. Vi skal flytte os. Hvorfor? Vi skal flytte os, ja. Det bliver ude midt i ingenting. Skal vi slås nu, eller? Skal vi flytte os nu, eller? Fuck. Se om vi kommer derover. Skal vi flytte os nu, eller? Hvordan ser det ud? Jeg tænker, det er nu chancen er størst. De er på en, de andre. Så er det bare direkte over. Jeg passer på det hus over til venstre. Jeg er over til venstre. Ja. Vi kommer til at løbe mod musik, går længere over mod højre. Ja. Jeg følger dig, Dalle.
Fuck mit liv. Vi er tiden at aktiveres på den her måde. Vi går bare længere ud af mod. Er du sikker på, at det er en god idé, hvis ud i cirklen? Forkert vej. Ja, jeg ved godt, jeg er bare længere end hernede. Jeg er over til farmhouse, der er derovre. Er det ikke farligt, tror du ikke? Der sidder nogen der. Jeg ved ikke. Jeg hører bilen. Nord. Ja, det er bag os. Der er nogen SQS. derovre af. Der er nogen bakken deroppe. Hvorhen af mod bakken? Foran. Ja, den du snakker om. Ja. Oh shit, det er Kort Seko. skyder efter os. Jeg kan ikke... Selv de oppe ved træet, jeg kan ikke se det på min af dem. Sagen op bakken. Jeg bliver nakket lige lidt, hvis jeg ikke kommer ned. Ja, så skynd dig ned og dække. Bare skynd dig hele med det samme. Hele med det samme. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Seko, der er en til venstre for dig. Ja. Det er hus derovre. Fuck, jeg kommer ind til dig. Oh shit, jeg kan ikke komme op igen. Løb, Tommy. Løb! Den er Jeg skal på finde en anden opgang. Hå? Ja, vi skal faktisk over til dem. Fuck. Okay, så. Jeg kan ikke komme op nu. Det bliver fucking suicide, det her. Det er fucking Suicide Squad! Der er nogen i den bunker der. Til venstre. Ja. Traktor. Fuglen skyder de efter mig. Der er en lige til venstre for os, drenge. Ja. Au, nu dør jeg. Der er også bagvær. Drenge til venstre for os. Ja. Er det nordøst eller? Lige ved os. Ja, men jeg kan ikke gøre en skid. Han er også skadet. Jeg er dræbt. Ja, Kom hen til mig, Seko. ja, men de er på modsat side af dig. Fra modsat side. Kom hen. Nå, jeg er død. Er det det? Så går de bunkeren i stedet for. Det var sikkert. Har du heal items? Ja. Sidder på bakken. Jeg healer max. Ja. De har nogen op til venstre, der er. Ja, lige frem med. Lad Vent med at dem. skyde. Ikke skyde nu. Okay, det er op. Fik du ham der bare bag ved os? Ja, jeg skød ham. Han døde instant. Okay, godt. Oh shit, der er nogen på siden af. Er det ikke op for bakken af? Det er for bakken, ja. Det må det være for bakken af. Så de er bare flanket mig nu. I har også nogle bager. Uden for cirklen. Der er nogen derude til venstre. Ja, det siger jeg. Ja. Så skal det heals. Der er flere derovre. Der er fandme mange derovre. Ja, tak. Ja, og han kigger op på bakken nu. De er oppe i toppen deroppe. Fuck, man, den position her, det bliver farlig. Mhm. Cirken kommer nu. Vi er nødt til at løbe. Men de skal de også vente. Nå, ja, okay. Løb. Kom over til bunken. Eller det der skur. Ja, det er sgu. Ind i skuret! Zucker! Zucker! De er på vej ned fra bakken nu. Oh, sucker! Det har jeg næsten ikke noget liv. Jeg bliver nødt til at heal. Skynd dig her. Okay. De er den. Lige for den siden. Fucking. Pas på, de har højde på jeres hoveder. Ja. I skal formå den bakke der. Ja, men det der er, det kan være en fuld squad der er tilbage. Ja. Jeg har granater, der kan smides. Vil du have nogle af dem? Nej, fuck det. Okay. Sådan, har vi mere tid? Ja. Fint. Sådan der. Jeg prøver altså lige at smide en over bakken. Bare lige før. Der er nogle lige deroppe, tror jeg. Ja, jeg tror også. Vi bliver nødt til at komme op til dem. Ja, I know. Vi skal bare til, hvis du har en position De er på længere, dem. de er længere nede. Der, de kommer til jer, Lige op. Lige op. Jeg ramte en! En mere. I fik En tilbage. En tilbage. Bliv. Det kan ikke se. Hvor skyder han her? Hvor... Sydøst. Han er nede for enden af bakken.
Du skal til venstre, Tommy. Ja. Og der er ned til højre ved træet. Det er bare han i hvert fald. Han er der ikke nu i hvert fald. Du skal bare flank. Stille og roligt. Han er ved træet. Oh shit, jeg har arm. Han er 150. Han skyder efter. Han løber over træ. Grå træ. Du har ham, CQ. Han skyder efter mig nu. Han er bag det græs der. Ja, han skyder efter mig. Ja. Du har ham, CQ. Shit. Goddammit. Nice. Ja, for helvede, mand. Fuck. 4 kills. Den squad kommer over til Tommy der, og du Ja. står ved siden af, så ikke set der. Jeg nåede bare lige at ramme. Jeg holdt den bare i bunden og... Shit. 4 kills. Hvad med jer? 6. Jeg holdt den bare i bunden, da jeg så de løbte op. Jeg tænkte bare, okay. Fuck det, skal jeg. Nice. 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 Så er jeg ikke sådan fuldstændig useless CQ. Nej, det er også det. Se. Du Skal vi så stoppe det helt der OP. sukker? Sukkerblød. Sukker blød. Nu skal jeg lige have min chest. Ja.